Hello team, how's it going? Welcome to Combat Ready HQ and welcome to today's newest video where we're looking at episode 7 of Joining the Huntsman Corps, the Jaeger Kobset Danish Special Forces series. We have nearly completed the series now. I hope you've enjoyed it just as much as I have. But before we get started, could you please go and check out the original video, which is in the description. Go and give them a like, a share, a follow. And if you enjoy my commentary too, and you want to stay up to date with future videos, then please click that subscription button and give us a like and share as well. And please, if you could go and check out, we've got a new redesigned website. You can check out the link below. We do ship around the world. We've got coffee blends. I've got the Combat Ready coffee blend here. We've got Covert Ops in the Shadows, and we've even got an op decaf. So go and check out them. I think they're very reasonably priced. We've also got some merch over there. Check out the t-shirts and some of the hats. But please comment below what your thoughts are and what you want to see next. And as always, let's get into the video. I kan lige så godt lade være med at se ynkelig ud. Så tag nu bare, og så æd det der, og så kom fremad. Spillereglerne, og vi har taget i det, så er de snyd, og så kan man ikke være. For jeg synes, eddermame, det er grald. Interesting. Godmorgen, Jesbjørn. Morning, er vi friske? Ja, velkommen. Oh, he's got the hat on there. Og hvordan har benet? Det er ikke godt, men bedre. Surprise, he's still going. Be til højere magter om, at det er hurtigst muligt at gå i sig selv. De startede 50 kursister, og nu er der blot 6 tilbage. Jægerkorpsets optagelsesprøve har været i gang i 60 dage. Selvom der kun er 3 uger igen, så er der ingen, der kan føle sig sikre. Sid af med alt grej. Optagelsesprøven bliver kun hårdere og hårdere. Og det er ikke for sjovt, at aspiranterne træder ind i den uge, der kaldes for dammugen eller vådugen. Well, we know what's coming there. The wet week. The pond week. You're going to be getting wet. It's miserable. You just have to get on with it. I remember when I did a CADA, PNCO CADA. Was it the PNCO? No, sorry, it's JNCO, so junior NCO. Okay, so it's the CADA you do to get your second stripe. So become a full corporal, full bombardier, depending on what unit you are in. And we went to Brecon, and we just spent 2 weeks wet. Honestly, we were doing section attacks in the day, going in and out of rivers, depending on which way you were flanking. It was raining most of the time as well. And then if we went back to the barn, I swear pretty much every night before we went to bed, someone would fuck up. And then we would have to go and basically leopard crawl, and it was normally through a stream or a river again. And then you went in the barn, you had no heating. It was January, February, I think it was January. And you had no way of drying your kits. You'd get in your dust bag, wear some dry kit, and in the morning, your clothes, I swear, were wetter when you woke up. And you just spent the whole 2 weeks wet. Miserable. Formålet med dammugen er, at de skal være våde stort set hele tiden, for at vise, at elementet vand ikke bekymrer dem, eller udfordrer dem rent mentalt, når der er således, vi skal operere. This breaks a lot of people. Ført ud til et område, der går under betegnelsen sumpen. Det bliver en uge fuld af barske udfordringer, og aspiranterne ved ikke, hvad der venter dem, bortset fra, at de til enhver tid skal stå klar med få minutters varsel. Og så skal I bo her. Men først skal de slå lejr for de næste 5 dage. God udluftning. 63. Ja. Er det på her? Det er jo muligt som alle de andre. Vi bor bare ude i den mini-tidøjner. Vi er 6 videre nu. Vi er 6, der giver den gas. Men det skal nok blive hårdt. Det er der ikke nogen tvivl om. Altså, 3 uger er lang tid i min verden. Men vi begynder at nærme os. Vi glæder os. Men så vil vi se, hvor lang tid vi kan holde det gode humør. I'd love to see more of their skills and drills, but I'm guessing they don't really want to show it. Så jeg forventer ikke, de står der alle 6, når vi er færdige. Jeg ønsker det, men jeg forventer det ikke. De 6 tilbageværende aspiranter kan alle nå at blive smidt ud af kurset. Og melder man selv fra, så er det øjeblikkeligt slut, uden mulighed for at søge ind igen. Instruktørerne ser efter både evner og personlighed. Krasse er grønner på den anden side, siger de. Det tror vi jo så. Når man ser tilbage i det, tilbage på det hele, så har det været. Det er jo generelt nogle mega fede ting, vi laver. Hvis man bare lige kan se bort fra, at det er meget hårdt meget af det.
Instruktørerne holder især øje med aspirant nummer 14, Fast, der døjer med betændelse i benet og ikke har været imponerende de sidste par uger. Men han er markant dårligere end de andre. Han er totalt fornedergående. Du skal vise, at der er en kriger i dig. Hvis jeg ikke ser det, jeg beder om her, så kan vi ikke gå videre. Så nu skal Fast finde de ekstra kræfter frem, hvis han skal klare sig gennem den våde og udmattende uge. Jeg har aldrig nogensinde været ret meget en vandhund, og har egentlig haft måske altid sådan en lille frygt for vand. Og så lige pludselig skulle dykke eller bjerge nogen eller sådan noget, det er bare ja, endnu mere pres. Med en veloverstået indkvartering i sumpen, er det blevet tid til den første øvelse. So I'm guessing because they don't want to show you how they operate, they're not showing exactly how the camp is set up. They don't give too much away. Når I ser min hånd, den går nedad, så det I er fat i, det slipper I. Prompte. Nu skal jeg se, om der er mand i jer, og om I gør, hvad der bliver sagt. På det tidspunkt, I får at vide, I skal gøre det. Det er en del af selvtidsprøven. Okay, interesting. What are we doing here? Da, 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 da. Oh, it's going to be a zip line, drop into water. Som jægersoldat skal man hverken være bange for højder eller vand. That's high, isn't it? A lot of people would struggle with that, especially trying to climb onto that. Instruktørerne har brug for at se aspiranterne på ingen måde tøver eller lade sig styre af frygt for at ramme den sorte gummibåd for enden af wiren. De må først give slip, når signalet er givet. Jeg har selv været igennem det her, så jeg har ikke undladt det. Skal vise, at de er rigtige drenge. This looks fun. Du kan holde smil hele vejen fast. Let's see how fast it goes. Go! Oh, pretty quick. Oh, that picked up speed. Jamen, jeg synes, den var okay gennemført. Selvfølgelig plads til lidt forbedring. Er du sikker på, at du tør det her, drøn? Go! Guys. Men ellers så synes jeg, at de går præcis, hvad de skulle. Og viste, at de havde mod og mandshjerte til at gå rigtig tæt på gummibåden. As you can see, it looks like your feet are going to hit the water anyway before you hit the dinghy, but you don't know that when you're up there. No, watch their feet before they even let go. Yeah. Still quick. So most of these confidence tests are illusions. They're not as big a jump, bigger drop, go as fast as you think. Like there's an illusion jump on Peacom you do on a Trinasium. It's not even a bigger distance, but because it's up, across and down, so the next board's lower, it looks further than what it is, so people panic. No fit. Now they're soaking wet again. What? Kano var en af de aspiranter, der gav instruktørerne et dårligt førstehåndsindtryk. Ja, det er ikke, hvis jeg kan du sige det lidt mere overbevisende, sådan jeg gider at kigge på dig her på det kursus her? Så alle hans gode idéer om at være smart i en fart, det gider jeg sgu bare ikke at se. Nu skal vi lige finde ud af det. Er det dig, der giver evalueringen eller mig? Jeg synes simpelthen, at han skal have et par kindheste, så han begynder at forstå, hvad vej det er, han skal gå. Jeg gør det, du siger næste gang. Jeg stoler ikke på dig, men vi får se. Men efterhånden, som han har vist sine evner til at rette ind, har tonen ændret sig blandt instruktørerne. Han har ild i øjnene. Han vil virkelig gerne, og han agerer, som om han rigtig gerne vil være her også. Men her fornemmer jeg, at der er 100% grundlag for, at vi fortsætter med at observere videre på ham, for at se, om han kan komme fuldstændig over på den anden side. Han har været ind til samtaler et par gange, og det, han har fået at vide begge gange, det var netop det her med evne at sætte fokus, og så være koncentreret om det, man laver, og så kan man slappe af og være pauseklovn, når man ikke laver noget. Den synes jeg faktisk, han er ved at fange, og det er også det, I siger, nu kommer der ild i øjnene, ikke?
Jeg tænker bare, at hvis vi holder fokus på den del af det, så kan der komme noget godt ud af det. De seks aspiranter er nået så langt, at de efterhånden besidder de grundlæggende færdigheder, så derfor fokuserer instruktørerne mere og mere på, om de har den personlighed, der skal til for at kunne klare det hårde pres som jægersoldat og samtidig være en god kollega. Like I said, personally, individual, you need to be a team player. Det er forkert tidspunkt at tage sin tørresokker på. Det er altid en prioritering, fordi de ved også, at de bliver sikkert vækket snart igen. Og de bliver sikkert våde snart igen, så vil man gå gennemblødt i sin sovepose, eller vil man lige bruge de 20 minutter på at forsøge at tørre sig let. Det er en konstant afvejning for dem hele ugen. Don't go to sleep wet. Put some dry clothes on, try and dry your kit out if you can. Det der sker, det er, at vi kaster et kanonslag. Så skal de stille herinde ved vores branddam. Der er koldt, og de skal være i vandet et stykke tid og se, hvad det går ved den. I kavler op på branddammen, så stiller I sig spredt hele vejen rundt. Okay, what's this? I'm a bit confused. What's going on? Øvelse find MP'en. Maskinpistol. Selvfølgelig altid hovedspring. Det er der ingen grund til at sige. Så er det bare hurtigst muligt ud. Få fundet MP'en. Kom op og giv den til mig. Ham der finder den, han får lov at blive på kanten næste gang. What? Værsgo. Så før du finder MP'en, jo før kommer du op på kanten. Ergo kommer der en konkurrence internt imellem kursisterne. What a test! Branddamsøvelsen er alles kamp mod alle. Vandet er kun 9 grader, og øvelsen vil vare i mere end 2 timer. 2 hours. Men allerede i første runde er der opstået en situation mellem drøn og kano, der bliver bemærket af instruktørerne. Drøn, der er nogle negative observationer på ham. Ved aller første dyk, der fyrer ham og kano i, og de får fat i MP'en begge to. De diskuterer lidt og trækker i den sådan i 10 sekunder, før kano godt kan læse situationen, og så tydeligt trækker sig og siger, så får du den drøn. Da det er ved at blive pinligt, og drøn kan slet ikke forholde sig til det rigtige. Han bakker i hvert fald ikke væk. Jeg synes jo, det er jo meget mere grælt, fordi her er der udfordringer med personligheden. Ja. Ja. Det er jo lidt usmukt, det der foregik der, så dem tager vi lige nummer på. Værsgo. Vores branddam, det er ikke rent vand. Og så godt lagt døn på bunden, som bliver svivlet op. Så frem for at svømme i vand, så ender man lidt med at svømme i en suppe. Så det er ikke en fordel at være tilbage til sidst. Den første, der gør sig fortjent til at komme op af den kolde suppe, er nummer 10, Drys. Yes, du sidder over og vil stå på kanten. Ah, det er så sådan lige med det. Notice that. Let's go, Holson. Op og stå. Kulden den sætter ind på et tidspunkt, så bliver fingrene kolde, de bliver stive, motorikken bliver grov, og kroppen går i kulderystelser. Og så bliver det sværere og sværere at fuldføre opgaven. Det er en god konkurrencefordel at have passive modstandere. Hvem er vi tilbage? Til sidst står slaget mellem drøm og fast. Hvem vil gerne hente den? Go!
meant to have gone in? Come again. Oh, right. Oh, hang on, I think he's really struggling there. This will be him gone, I think. He's so cold. This is what happens. Your body starts to shut down. You struggle to think. You can't move your hands. You mentally just go. You can't, you know, you can't even do, once you get really cold, you start going into hypothermia. You can't even start like doing simple maths. So he's in his head now fighting himself. And he most probably can't listen to just simple commands. So it's all a bit of a struggle. Fast. He's quitting. No. Modtaget. Du kravler ned. I won't ask you again. They see you're just gone. Oh, der. Det kom bare meget pludseligt. Jeg måske håbet på at kunne hænge lidt i, lidt endnu, og så bliver det bare sådan et, fra det ene øjeblik til det andet, så er man lige pludselig ude af kursus. Fast. En vandtræk over bag idéen. Jeg tror bare, det hele det hobes op. Ja. Jeg har mødt mine begrænsninger. Min motivation, den er ikke, den er væk. Ja. Hvordan går det med benet? Det er godt. Det går ikke godt. Jeg var sørger på dig, at det ikke lige nu skal snakke. Du får lige et lift, du, ikke? Ja. Og så kan vi lige snakke, når du lige har fået mailen. Nå, det der sker, det er, at vi kører ud og henter dine ting. Så kører vi herind, og så prøver jeg at finde nøglen til jeres indkvartering. Ja. Så kan du komme op og få et bad, og komme ind og ligge i egen seng. Og så tager vi resten i morgen. Ja. Jeg tror, jeg måske i weekenden havde besluttet mig for, at nu var det, nu er det ligesom ved at være slut. Og så ville jeg gerne prøve, så ville jeg bare lige tage lidt af dagen med. Og så virker det bare som en tro uden ende, den her dyk efter MP. Jeg har det helt så fedt, fordi de andre lige... De har virkelig gjort alt, hvad de kunne for at hive med, så man føler, at man har givet op, men man føler også lidt, at man har sigtet dem. Det er mærkeligt. Jeg tror ikke, det går op for en endnu. Jeg håber, at når det går op for mig, at jeg måske føler mig en smule lettet, også fordi det er jo ikke, det er ikke en beslutning, jeg har taget op på kanten af branddammen. Det er jo en, der har været undervejs længe. Once it sets into your head, that's it. You're pretty much just so, failing from there on. Morgen. Kom ind. Jamen, jeg er ked af, at du har meldt fra. Ja. Men det er jo din beslutning, ikke? Så jeg tænker, at du har nok haft din snakke med dit indre jeg om det er den rigtige beslutning. Det har jeg mange gange. Så jeg bliver nødt til at skrive, at når Fast han har ønsket at stoppe her, så kan du ikke få lov at søge igen. Nej. Men det tror jeg også, du har afklaret med. Det fornemmer jeg i hvert fald. Ja. Jamen, så vil jeg bare ønske dig det bedste af det bedste. Jeg vil ikke bare sige andet end held og lykke. Tak. And off you go like that. All over, but he knows he's been through it. He knows if he can do this again, so not being able to reapply again, he will most probably more than likely be very happy with. He knows what he's been through, and he doesn't want to do it. Carry on. Okay. We will gerne see them individuelt og hvor stærk de er. Og hvor gode de er til at orientere, og det vil vi gerne se på enkelt kæmper basis.
de har travlt, hvis de skal bestå den her Mars, og de skal bestå, hvis de vil være jægersoldater. Det her lange, lange slid over op imod et døgn, det gør, at vi ser, hvem der har fysikken, men også hvem der har evnen til at blive ved, og blive ved, og blive ved. Og uden der er nogen til at opmuntre dem undervejs, eller der er et sammenhold at støtte sig op af. På et tidspunkt bliver det mørkt, og på et tidspunkt bliver det lyst igen. Og igennem de forskellige faser der, der skal vi se, at de kan finde vej fra post til post til post igennem terrænet. God aften. God aften, Drys. Hvad leder du efter? Post 10. Ja. Går det godt? Ja, det synes jeg. Der var lige den slug der. Det var krads. Vokset til? Ja, ja, det var den. God aften. Fortsæt god aften til dig. Tak lige måde. So yeah, an important part of being a soldier, especially an SF soldier, is navigating. You are going to go into foreign countries behind enemy lines. A lot of time, you know, they don't know you're there. You need to be able to get from point A to point B to point C to point D quickly and efficiently. One, because you don't want to be late, because timings are so important. Two, you end up going further if you get lost and late. And you're late, and then if you get lost, you're fucked. So navigating is so important, and so many soldiers struggle with it. It's crazy. This is a great test. Testing navigation skills, but also physically, mentally. Can you carry the weight required for being a Special Forces soldier? Den her Mars, den er så lang og så opsiden, at for mange jæger, det tjener den som en referenceramme. Når man senere i sin karriere står i bjergene eller laver andet hårdt, så kan man altid sammenligne med Vesterhavsmarsen. One thing we won't do in the UK, that you will not walk around just like that with your map in a hand. That's a big, big no-no. I said it before, yeah. Og når du arbejder op mod et døgn, så bliver du så træt, du begynder at gå og falde i søvn i perioder. You literally can't have walked and sleep at the same time before. Trædepuderne bliver trukket flade. Du føler, du går på knoglelederne. Det er varmt. He's yellow out. How embarrassing. Aspiranterne har nu været i gang med Vesterhavsmarchen i næsten et døgn. Men tæt på post 11 observerer instruktørerne, at tre af aspiranterne går alt for tæt på hinanden. Thing is, this can't be helped if someone catches up with each other. So they're going to have to stop and wait in the next marker. Evaluere vores kursister og følge deres udvikling og deres præstationer. Og det er selvfølgelig nedslående, når de bevidst vælger at omgås reglerne. Så kan det bringe tvivl om, det er de rette folk, vi har tilbage. Om der skal være fem på nuværende tidspunkt. Også. Ikke nogen hemmelighed, at min tillid til jer, hvis den er til stede, er et meget lille sted efter det med post 11. Efter at have gået i næsten 24 timer, er alle fem aspiranter kommet helt udmattet i mål. Men instruktørerne er slet ikke færdige med dem endnu. Jamen, der var tre, der snydt i nat. De havde gået sammen, hvor de ikke skulle gå sammen. Det var Drøen, det var Kano, det var Bulk. Så nu falder hammeren. Får de straffen. Right, so before we carry on. Did they walk together? I've done so many navexes. Or did they just... Some were faster and some were slower than others, and they've just sort of bunched up. And at the markers, if there was instructors, they should have halted them and said, look, you wait here, you go on. You were here first, you wait, off you go, and slow them down. Because were they actually seen in a group walking and talking, or is it they were just close together? Because if they're just close together, that happens on so many navexes, and it's not cheating. Sammen. Det er snydt. Det er snydt. Med hvad?
Vi har siddet med for kort afstand på en bus sammen. Jamen, så har jeg hørt rigtigt. For det første, så synes jeg, det er helt grotesk, at det her det forekommer. Jeg var sådan helt virkelig, virkelig overrasket over, at de så langt hen i forløbet, at vi ser sådan noget her. Det kan jeg ikke minde, at vi har oplevet før. Nej, aldrig. Det er bare sådan. Det kan jeg ikke minde. Så de tre der, at de gør det, det forstår jeg slet ikke. Jeg er jo derhen, hvor jeg tænker, hvis man ikke kan følge spillereglerne og bliver taget i det, så er de snyd. Og så kan man ikke være her. Men jeg synes, at de skal til samtale omkring det der, for jeg synes eddermame, det er grælt. Og hvis jeg skal finde på et eller andet. Or did they just bunch up? Like... Mens instruktørerne ser nærmere på, hvorvidt de skal smides af kurset, får de tre sønnere en rask gåtur på flyvestationen. Træk jer herover. Herefter venter der en kollektiv straf, som alle fem aspiranter får at føle. Som sagt, så har vi lavet den her tur for jer, for at se, om vi kan lære jer at høre efter. Turen går ud på, at I skal bevæge jer ned i grøfterne her på flyvestationen. Og vi skal nok sige, når I når forhindringerne, hvordan I kommer over forhindringerne. Og det er blandt andet derfor, I har stigen med. Vi har estimeret en tid. Klarer I det inden for det tidskrav, så lader vi det være ved den ene gang. Klarer I det ikke, så tager vi bare en tur mere. Go! Nu har vi lavet en bane, I skal igennem her på flyvestationen, således at de får en ordentlig røvtur. Det er jo ingen, der kan lide, men I skal tåle det. Og så ligesom nok af for den her del. Dem, som vælger at køre spillet, gør, hvad der bliver sagt. De får lempelser. Men for at man også kan lære folk, at det har konsekvens, så bliver de også trukket med i selve udfordringen her. På grund af, at de andre kan lære, at det går ud over alle, når man snyder. At selv om det ikke er motiverende, det vi laver, og selv om det måske ikke har et direkte formål, når man så lige kigger på det, så skal de stadigvæk kunne motivere sig til at lave en super indsats, selvom det er virkelig oppe ad bakken. I kan lige så godt lade være med at se yndelige ud. Så tag bare, og så æde det der, og så kom fremad, og så finde motivation. Nu vil vi gerne se, hvad I laver af. Det er gerne lige at snakke, kom nu og skade. Min flyst. Ah. Lidt derned. Rus, han har bare ikke ben. Giv det op. Ja, det er gøj. Nu får jeg rengjort. Spul rener det. Men nu får vi noget af alt det der lort af. Jeg har også en. Nu skyller jeg lige. Hul, kano og drøn. Så kan vi godt binde jer sammen igen. Husk på, at I tre er jo stadigvæk bundet sammen. Ja. Hvis I skal ud og skide, så er I alle tre med. Jeg fortsætter bare sådan en sag. Ja, det er det. Afgang. Question is, did they actually cheat? I just don't know. Det er godt nok ting lidt mere besværligt, når vi danser rundt. Som vores Jan Bo siger, man skal bare lade være med at melde fra. Så vi lader være med at melde fra, og så må det være kursus, der bestemmer, om vi skal være eller ikke skal være. Det er nu kun op til instruktørerne at blive enige om, hvad konsekvenserne skal være for drøn, bulk og kano. Kan de fortsætte, eller skal den lange og hårde rejse ende her? Da de så kommer i mål, erkender bulk, at han havde lidt svigtende motivation, og så det er derfor, han søger sammen med de andre to ved post 11. Han har generelt
store udfordringer med orientering. Ja. Bare sige, at hvis vi er inde i det der med at... Vi er i gang med at sammenligne dem nu og se, hvor gode og hvor dårlige det er. Sådan, ikke? Så er han der, i min bog, der er han der i top 3 af de 5, vi har. Så hvis vi skal smide 3 ud i dag, ja, så skal vi også have ham ud. Men hvis vi skal have mindre end det her, så synes jeg ikke, vi skal tale ham ud af kurs. Og det er også det. Det er sådan, jeg har det. Jeg tænker bare, at det, der er sket på den Omars, hvis det er lavet bevidst for at snyde, så har jeg ikke ret meget tov. It's deliberate cheating, they go. Det må jeg bare sige. Was it cheating? We don't know. If it's deliberate cheating, yes, I think they should go. If not, like I said, I've been on loads of Navexes. You do just naturally bunch up and then you have to sort of slow them down. Because that's just life. Some people are better at navigating, some people are fitter. As for mentality, it's really hard. Fast just really got inside his own head. Once you're in your head, it's really hard to get out of it. You speak negatively, everything's shit, everything's bad, you want to quit, I don't want to quit, I want to quit, I don't want to quit, oh, I wish they would just kick me off because I don't want to voluntary withdraw. And then he got so cold, his leg was in so much pain, he's like, I'm just going, I can't do this anymore. And on this course, if you voluntary withdraw, you can never apply again. But like I said, he is more than likely very happy with that. He's been through it and he doesn't want to do it again. He hasn't got that willingness. So shame, he was doing well and they kept him on, but that is how it is. But this is getting tough now, especially physically and mentally with the wetness. Wetness plays on so many people's minds. Once you're cold and wet, it makes everything a million times harder. Honestly, go on a hike in the summer to go on a hike in the winter when it's pissing down with rain. Which one do you enjoy more? And then what I want you to do is camp in the evening and then go out again in the morning and tell me how miserable it can be when you're just pissed wet through and everything's just soaking wet constantly. Your feet start to hurt as well because they're always wet. You get blisters, you get sores, chafing in between your legs, under your armpits. It is miserable, but they have to do this to see who really has it mentally and physically. So you can see exactly why they're doing all of these tests. And even on the individual things, so when they've got to collect the SMG, Dron wasn't a team player. Even though it's individual best effort, they still want to see you have the personality and the ability to be a team player, like I mentioned in the last episode. Because you're going to be working in small knit groups, you need to be able to work together, but you need to have that personality, that drive to work in that team. Hope you're really enjoying this as much as I am. Let's head on to episode 8.